den bedste? Det bedste var at svømme og cykle. Så tre, det er skide godt, bare de kører, skal jeg løbet, ikke? Hvem vinder? Hvem vinder hvad? Ja, jeg to, selvfølgelig. Ja, jeg har nakket ham. Alle, der er med, de er vinder. Jeg er 4. Fuck. Din dykkerbriller? Ja, der kom vand i, selvfølgelig. Jeg siger, det er fantastisk. Det er utroligt. På halvanden minut ned til flere pladser, så man kigger ind til fri. Så vi skal nok konstatere, at medaljerne skal findes og fordeles. Det er ret imponerende, så hurtigt man kan løbe efter at have været i byen til 2:30. Ja. Og så Erik! Ja, det var på guldbrødrene. Efterfulgt af Allan Steen Olsen. Med... Super flot! Det gik rigtig rigtig godt. Hurtigste mand i mål indtil videre. Det gik fantastisk. Skal du også smage noget sorbet med? Vil du have spikkerne?